På cyklen. Væk fremad op og væk ned. Væk tilbage. Ja, i princippet, når I kører opad, skal I have tyngdepunktet sammen med hele fremad. Let's go. Og det repeterer vi selvfølgelig undervejs. Sådan skulle I ikke have gjort. Det var også det, jeg tænkte. Men han sagde, det var god nok. Jeg vil sige, at der også er trafik på sporet. Ja, det glemte vi. Ja. Det skal vi lige have nævnt. Hvis vi nu møder nogle modkørende ude på sporet, så holder vi altid til højre, når vi kører forbi dem. Og det gør de næsten også altid. Det gør de som regel også, men det er sådan lidt en uskreven regel. Vil du sige 2 ord om at køre ned? Det kan vi godt. Altså, når vi kører nedad, så gælder det sådan en stor træk om at få vægten bagud på cyklen. Det vil sige rumpen lidt bagud over sadlen, og du ser forsigtigt på bremserne. Ikke noget med pludselige opbremsninger og sådan noget. Det forrykker tyngdepunktet fremad meget hurtigt, så man ender med at slå en koldbøt. Og når I kommer ned til svinget dernede, der ligger lidt kampesten, som I lige skal udenom og sådan noget, men altså det er stille og roligt nedad med vægten bagud. Problemet er, hvis man kører en sten, man kan ikke gå op. Nu er det en god idé at skifte ned på det lille tandhjul, den til venstre. Pegefingeren. Pegefingeren til venstre. Lille tandhjul foran. Og der kommer en bakke lidt længere frem igen.
Flot. Samling. Du må ikke tage imod mig. Jeg vil bare lave en test, og derfor jeg kørt ud i skoven jo. Er det ikke lidt klamt at være kigget fast med student til sådan noget? Det er lidt klamt. Og jeg heldigvis vender mig til at komme ud af ild, ikke? Fordi der er så mange lyskrydser op og ryster. Nej, det er nogle gange. Gør du ikke? Ja. Det skal jo være forskel. Når du fik nye, ja. Ja, det kan jeg tro pokker. Jeg var Så var lige pludselig fast. Så må du med alene. Det er den sidste. Ja, det kan være snart. Ja. Så bare hvad man indstiller. Ja, man kan skrue på et eller andet. Jo, men ikke med fingrene. Nej, man skal lige bare. Har du nogle bræt? Alex har. Det er så en film. Jeg har lige taget 3 på min lille finger. Sådan det. Du vil også kunne tage sådan en pille med. Det er ready. Det gik godt nok. Hvis du trækker. Det er bare at vide, at jeg har det cirka så meget, det skulle blive. Ja, Kælkebakken næste stop. Noget bag faldet. Jeg har en... Jamen, jeg skal nok være bagtag. Jo, det er også det. Jeg synes, det er lidt... Bare kør, Alex. Der, hvor man Jeg kan ikke huske, hvad der er op og ned. Nej, det er samme kamp, jeg havde sidste år. Hvad er der også? Learning by doing. samme princip, ja. Og så trækker man ud, og så skifter man ud. Det er bare sådan på den lette side dernede. Det er sgu varmt i dag. Så er det kun om nu. Ja. Vi ses, Bo. Bil. Det er lige lovligt meget fart på det. Ja, jeg kunne godt se det. Den med det der hul der. Jeg får sat. Jeg fik faktisk røven helt ned herovre. Det der flyvehop, inden jeg kørte. Hold nu på hovedet sidste. Det kan godt betale sig at køre, hvis der kan ligge sådan en linje med folk, hvor man kører nogenlunde jævnt med dem. Ja. Og så du kigger på de forreste, hvordan de laver underlige ting. Så er det sådan, Med at undgå træsken. til gengæld så er jeg kørt ned ad en stejl bakke sted, fordi jeg ikke vidste så meget. Ellers havde jeg ikke gjort det. Det har jeg også Det er ligesom at cykelstænde på Vestegnen i 90'erne. Vi skal lige have... Der kommer altså også nogle først, det er sidste gang med. Altså, hvis I er overskud til det, så må I godt advare, hvis der kommer sådan en lille ting.
Første gear. Det skal den ikke. Bare kør ned og tage den igen, hvis det er. Den har jeg sgu ikke prøvet før, den her. Det er den stejle del af den. Der kører Bo, kører han op her. Ja, det forsøg. Men som jeg husker det, så er det ikke den svære del. Ja, så den anden. Kom du noget mudderhul der, Martin? Ja, jeg kan ganske svagt huske det fra sidste år. Det var det, jeg blev til en muddermand. Det var her, jeg kørte ned med fuld smæk. Og så slog en kolbet cirka den, hvor Alex holder. Hvorfor gjorde du det? Var det så fik for meget på forbremsen. Når du kører nedad, skal man så bremse på forhånd eller bag? Men jeg havde kæmpe meget fart på. Ja, vægten tilbage. Vægt tilbage. Hvad for en skal man bremse på? Bremse på forbremsen. På forbremsen nedad? Ja, men du skal have vægten tilbage. Og det er så til venstre, det er forbremsen. Ja, lad være klods. Mener jeg, det er Ja. forbremsen ned? Og det er okay at gå ned, hvis man ikke har lyst. Og vægten tilbage, som Alex demonstrerer. Lidt overdrevet måske. Nå, sådan der. Jeg kører så stærkt. Hvilket kan være lidt smertefuldt, når man er dreng, men det er nogle af der nu skal finde ud af. Vi kører ned igen. Så kører ned ad den derovre. Det kan man også, men vi kan køre ned lige om det. Du kan først tage den der, så kører rundt om. Og skulle ikke til at skille ham ud, så var der ikke nogen af vores. Sådan. Ja, det er skægt, ikke? Jeg har holdt den meget stille. Det er godt for intervaltræning. Lige med længde. Godt nok. Mange lige med det. Ja, Malene. Hun trækker lige vejret. Jeg tror ikke lige, hun synes, det er så... Nej. Så fedt. Jeg synes ikke lige, det er så fedt. Hun trækker lige vejret, da jeg kører. Det kan være, at vi skal have Malene rundt om. Bo, hvis det er, så kan I køre rundt om ude på vejen, og så kommer I ned til Gråstien. Vil du gerne ud om, Malene? Jeg skal også bare gå ned, altså. Gå ned, det er jo ofte sådan, at Sæt den op foran maven, op foran lysken. Sådan der, så kører du bare stille og roligt. det er hårdt for, når man får modkørende, så bliver man lige lidt mere. Ja, piece of cake, ikke? Det er den største og den sejleste bakke, vi kommer ud for i dag. Sige, at Men det skulle lige prøves. do one thing every day. Ja, ja. Igen. Tag det med ro, du kan altid gå. Der er ikke noget pres på dig. Der er ikke så meget vand i år. Ja, der er så ikke en lille rent vand. Ja, men altså, jeg synes ikke, det var hårdt, de der store vandpytter sidste år. Nu er der mange rødder på det næste stykke. Prøv at slappe af, og så bare trille hen over den. Vinkelret på. Så er det ikke så slemt, som det kan være. Det kan være smart langt.
Skal ned i gear. Så. For helvede. Det er helt i orden. Det er fint det der. Jeg tror simpelthen ikke på, at jeg kan. Det er det, der er udfordringen. Virkelig, så pludselig står det ikke bremse ned i den her bakke her, men det er mentalt. Ja, det er det. Den er lidt til højre broen her. Men du kan sagtens køre over den. Flot. Så skal vi ned et hul. Og så er der en bro mere. Er der nogen, der har fået saftevand i dag? Jamen, jeg drog meget juice. Muligvis. Nå, du er den vej. Ja, det var ikke meningen. Men den skred hen på en rod. Bare kør lige igennem. Eller udenom. Stærkt kørt.
går bedre og bedre. Dejligt. Godt, ikke? Alex. Ja, du klarer det, sgu. Men når man har noget træning i balance, for eksempel for ridning, så skal du bare omsætte det til noget brugbart på en cykel. Så du begynder at ture lidt mere, tror jeg også. Ja, man skal have det selvtillid. Og lækkert hår. Ja. Det ligger der. Jeg tror, jeg trives også. Lækkert hjemmehår. Det ligger det. Men sidste gang, der var vi møder her. Og en gang. Sådan ordnet. Det er... Du er sidste mand, ikke? Ja. Okay. Så er den nede på en lille klinge. Ja, lille klinge. Og den er svær. Altså bare gå op. Den er svær. Det er teknik, det er ikke farligt i den eller noget. Hvis man kan den, så har man god balance. Den er ikke farlig. Det gør det. Hvad siger du? Man kan ikke starte deroppe midt på, jo. Nej. Prøv lige at vende rundt og tage den forfra. Kom så, Malene. Momentum. Det er godt, det der. Ja, der er en tørse på vej nedad. Det er da ikke meget, du har kørt på det sidste. Du kan ikke mærke gigten. Ja, hvis du ikke er vant til det. Så skal vi ned til den næste bakke. Så til højre efter jernbroen, og så lav gear igen. Den er nemmere, men vi skal ned i lav gear nu. Sådan. Nu ved du, Bo, hvorfor man aldrig skal gå ned på udstyret. Ej, det er sødt at sige. Bare køre igennem der. De kommer. Et hit.
Der er et hul der. Kør højere om eventuelt. Jeg er sgu også heldig. Her skal jeg sgu have noget. Nej. Jeg kører bare med mad i munden. Ja. Jeg synes bare, vi kan køre hurtigt. Der kommer en bro, den er lidt tricky. Den er lidt smal. Til venstre. Den kan godt være lidt ond. Det er orden. Tag det roligt. Giv dig tid. Så skal der sejtrækkes lidt. Kommer det lidt rødere. Klør igennem vand. Det er ikke der skal vaske den. Ja, det er forskellen. Prøv lige at se, vi har det ikke sjovt. Det er derfor forskellen er. Der er lige plads i midten her. Jeg spurgte, hvordan kan de andre være så hurtigt, så sagde jeg lidt bare, de bremser, eller ikke alle, de bremser mindre. Det var bare sådan en lille kommentar. Ja, mere svært er det ikke. Nej, det var det, der var sådan, ja.
Det er en ny stil. Du kan se, jeg var også den første, der gik i Converse-sko, dengang det blev moderne omkring 20. Jo. Kraftigt til højre, der er lidt rødder. Og så kommer hun hen til en lidt blank bro. Og så går det opad igen lige efter, så fart på broen, så du har noget i momentum opad. Sådan der, gas på mig. Jeg kommer nok til en vej, vi skal krydse. Jeg betaler jer for, at jeg ikke skal få vasket jeres cykler. Sådan. Jeg ved ikke, hvad han laver. Meget tæller. Vi mudder op i hele hovedet. Hvis du siger, du har ærmerne siddende forkert heroppe. Ja, Er det? det skal vi udenpå, ja. Ja, det er sådan her. Nå, jeg tror, du er. Nej, det er sådan Så her. er der lyster, som Det er sådan der. Bo, han blev sendt forvirret og kørt den anden vej. Hvad skete der for? Jeg ved det ikke. Kommer han. Hvad så? Det er fordi, han har fået greb på sit bagdæk, så nu kan han prøve bakkerne igen. Nå, Ja, er det ikke sådan noget med, at det går nedad, og så sådan en bue rundt? Ja, det går nedad her. Ja, Det var lige over. svinger det sig ikke? Nej, der er masser af sving. Okay. så en der lige. Det er jo et kort stykke op, men man er bare ved at dø på. Ja, det kan man sige, hvis man har det fart med sig der. Ja. Så kan du bedre. Det er også derfor, at når man kommer over et eller andet niveau, hvor man tør at køre nedad, så kan du køre meget hurtigere rundt, for så har du farten til at komme op igen. Eller fordi man kender ruten og ved. Nej, det er altid en fordel at kende ruten og Nej, vide, hvor det der er dog reklameret. Nå, god er bedre. Bo færdig med sin smugtræning? Ja. Okay.
Det er godt nok sjældent, jeg har oplevet, at der er så stille. Det er godt at høre, at du ikke har tabt humør. Og plader igen. Og på siden. Brug brille! Ja, det er lige herovre. Se! Ham med den selvlysende tøj der. Ja. Sådan går det, når man er på lakridspiberne der. Det er nøje. Til venstre. Ja, du morer dig. Jeg kan mærke, når vi skal op ad bakke, at det er der mine 100-130 km om ugen batter, ikke? Ja, det kan du varmt. Du var jo heller ikke særlig meget. Så du er jo... Fysiologisk er du god til det jo. Du skal bare arbejde ved det mentale. Det er den der. Ja, og det er det. Men altså, vi sidder med det samme nogle gange, vi skal køre ned, når vi har knoklet med det. Lige pludselig har vi fået hul på det, så det er bare... Nå, egentlig. Det var det bare det. Ja. Men hey, man lærer helt vildt meget, når man får sig selv og det. Sover godt i nat. Ja. Var det lidt Christine, der faldt? Ja, det er den nye Mikkel, vi har her. Lige øjeblik, så vender jeg, så jeg kan gå. Du på kamera. Der kommer en lidt tricky bro her. Man skal rundt om en sten. Eller en rød stup eller et eller andet. Venstre om. Er det ikke her? Nå, okay. Jeg kan sgu... Ja, men det er fordi, vi plejer at køre den her vej rundt. Det er lidt nemmere. Okay. Men det... Ja.
det er ikke en halv Nelson, en hel Nelson. En hel, Ja, så det giver bonus. Du må prøve det. Ja. Vi følger bare efter. Ind til venstre. Nemme vej op. Ja, vi kører bare op. Og det lille tandhjul foran. Eller er det ikke? Er det værre, det vi kom op af? Okay, den er stejler, ikke? Jo. Den er kortere, men stejler, ikke? En lille smule kortere. Altså, Men så er det lige på. den er lige det samme. Ja, man kan se, når man kører det andet, så kan man svinge lidt på lidt fat. Vi glider på en finger overhovedet, der så.
Men der skete et eller andet der, da vi kørte op dernede, det var lige det, vi snakkede om. Og Janne sagde, jeg døde, da du døde, og jeg døde, da du døde. Så det er mentale Vægten frem, Martin. Sadelspidsen op i numsen, og så er overkroppen hen over styret. Skal nok passe på Martin, han skal køre der. Er det godt, Bo? Kom så! Ja, du rammer rødderne der. Det er jo 26 tommer hjul, jo. Jeg ved ikke, hvad for en lort han har købt. Det er nemt at sige, men du skal lidt mere fart på, når du rammer rødderne. Det er nemt at sige, men det er det, der skal til. Er noget momentum? Åh, du har knappet op nu. Du skal herop. Du skal herop. Der er ikke nogen, du skal ikke svinge, Bettina. Du skal bare lige op. Ja, sporet går over den anden side, så den vej derop, du skal. Vi kan starte forfra, Bo. Du skal så vaske cykel igen. Det irriterer mig. Skal jeg prøve igen? Ej, nu har jeg brugt så mange kræfter. Er det den der? Ja. Godt, Andreas. Ja! Den er der. Flot, Andreas. Der var den igen. Alle gode gange 3. Okay, Andreas. Ja, okay. Det er godt. Bare slå lidt ud af kurs. Ja, bare godt af det. Ja, det stod der heller ikke lige før, det 3 der. Du havde bare faktisk godt på vej. Ja. Men tricket består i, når du, det her det er det svære. Det er, lige inden du kommer hertil, så skal du accelerere. Lige når du så rammer, så løfter du lidt på gassen. Så du faktisk nærmest triller henover. Det er nemt at sige, men det er faktisk lidt, det skal gøre. Specielt baghjulene. Ja, det er kvæspertræning. Jeg tror, jeg anerkender, at jeg er for meget nyt. Ja, det er Alex. Han har ny cykel. Godt, og så accelererer du. Og så kan du næsten hive den op over. Sådan, ja. Kom så, Mads. Ja, det er super. Ja, Andreas, kom. Ja, sådan det. Det er ikke der, du skal svinge. Ja. Det med det træ der. Nu er du kommet 1 meter længere den her gang. Ja, du er draget af det der store træ, Andreas, der. Ja. Jeg ser en efterfølger til Purhus. Jeg elsker det her. Du er ikke væk nok fremme, det er derfor, du får jo løftet igen, ikke? Det er det der med spidsen. Ja. Andreas, er det fordi, du prøver at tage på baghjul resten af vejen? Ja, du kommer halvt op, ikke? 5 cm. Har vi lige en wheelie der? Okay. Var det god, Andreas? Røde. Standhaftig. Andreas, det er ikke fordi, det er nemt eller sådan noget. Andreas, det er der, hvor du vipper op, du begynder at style, ikke? Ja. Det er, hvor man, altså, Jeg kunne ikke styre, fordi den aldrig styrer bare. man skal så langt ned som muligt. Ja. Og du er ikke. Andreas, Det er godt at så fint skulle have. meget god kamp. Ja, det kan du godt gå den vej, vi kører nok op her. Og så til venstre, og så videre på sporet. Har den et navn, den her? Bakke? Jeg ved det ikke. Det kan godt være, I kan den. Alex, er bakken et navn? Nej, det har den ikke. Så den er så lille nu. Ja.
Men hvis det er for nemt, den her, så findes der en lige herhen, der er sværere, for der er flere rødder på. Nå, det må være til mig så. Ja. Og Andreas. Jeg ved ikke, om træerne er mindre derovre. Nå. Skal vi køre? Lidt videre. Ding, ding. Nå, kan jeg høre, I får luft igen? Nu kan vi snakke. Ja. Jeg tænker, vi snakkede lige var næste... Og der skulle indhentes. Har du kaldt hjem, Bo? Sådan havde, da jeg skulle cykle dagen efter lørdag. Bare nede og handle. Jeg skal da ud lidt i det i morgen. Der tænkte jeg, shit. Jeg er bare nede og handle. Okay. Jeg kan godt Kan vi vel. Jeg laver 3. Det tager kraften væk. Kamera. Yes, yes. Altså, det er bare mudder, det der. Hvad kalder man det? Sydlands rundefald? Ja, det kan man være godt betalt. Det går ikke godt. Det kan blive de her flasker på med vand. Nå, jeg kører. Andreas, han kommer til at lige holde lidt stopbordet i hvert fald. Ja, men han har haft det sjovt.
tror, de opdagede mig i mit kæde, der var lige over. Jeg sagde den. Ja, jeg tror, det er sket flere gange, at kæden er hoppet af foran. Så tænker jeg, arbejdstiden er på den her tur, eller hvad? I arbejdstiden der er en anden på. Hvordan går det i øvrigt med ham der, den gamle mand, der skummer til dig? Han er død nu. Er han død? Ja. Nej. Han blev så stresset over, at vi skulle bygge op, at han er død. Nej, er det rigtigt? Ja. Så kan man da være, det er karmaloven, ikke? Så kan man da være, og jage andre rundt. Han overfaldt en kortrød kvinde, der siger gardiner eller fortjener. Ja, en lidt mandlig udseende. Det var Grete Vestager-typen. Jakkesæt. Det skulle ikke håndtere. Han er simpelthen bange for alt, der har været Ja, han troede, at nu kom man og stjælte hans kvinder, fordi det hele var hans kvinder. De er bare så bekymret over, at de er døde mange af dem. Så der er jo snart ikke nogen beboere tilbage. Mange gange kører jeg mere med i Ullerkøden end i andre. Det gør bag ved Andreas. Andreas har sprøjten. Ja, han er en glad lille plasker. Du skal vist hjem og lægge de her ærmer i pletret. Og jeg skulle tage min sorte stadig. Det har været byforsikret. Ja. Det var helt i halsen renser. Sportsvand, du bruger. Hvorfra? Jeg har været på fængsel indtil nu, det der. God tur. En forårsdag i helvede. Jeg skal hjem og opdrage lidt ekstra. Det er det. Hvad skal vi? Skal vi tage... Vi springer over, tror jeg. Skal vi springe over? Ja. Jeg tror, der er rigtig pløret der. Det ved jeg ikke, vi kan spørge, altså. Det kan sikkert begge to. Skal vi tage den lange eller den korte vej? Er der nogen, der vil have mere plader for i dag? Det vil have roulade. Okay. Du kommer til et område, hvor der er rigtig meget mudder. Mudder og rødder. Ja, det gør vi. Rigtig meget. Ja. Nej, jeg behøver ikke rigtig meget. Nej, så vi kan gøre det. Vi kan også dele os og så vente. Skal vi gøre det? Hvad hedder det, at vi fortsætter lige ud af grusvejen, så springer vi det meget mudder et stykke over. Så kan vi altid køre lidt ekstra på nogle af de andre steder, hvis det er. Nå ja, vi kan tage den der par gange. Ja. Jeg tror, jeg flytter ind. Ja, men det er simpelthen så ikke som man tror, det er jo Bo's kvarter, det her. Ja. Og huspriserne her, de er simpelthen så langt nede. Vi bor der ikke så... Er det ikke en 4, 3? 5,3 km. Har vi kun kørt 5,3 km? Nej. Har vi kun kørt 5,3 km? Jeg tænker, vi har lange arme. Eller de her kilometer, som er vores... Du må lige runde 10 kilometer. Ikke hvis du kørt ud i bilen. Vi er jo på vej hjem fra arbejde. Jeg er jo på vej hjem fra arbejde. Det er da. Jeg er da cyklet direkte herud fra arbejde. Så tæller det her til. Ja. Det er ikke helt så vi tæller ikke kørt. Nå, men altså, hvis vi tæller og cykle og tage tog og cykle til arbejde, så tæller det jo også. Tag bilen og tage bilen og cykle og tage bilen. Det er rigtigt. Ja. Ja, okay. Det er lidt en gråzone. Det skal være meget. Hvordan er det, vi tager? Man skal bare Vi ruller. Stille og roligt. Vi springer det mudderet over. Ja, så triller vi lidt. Et par kilometer. Det er det, du kan. Og vi kan også godt se det. Fordi nu var jo på... efter os, ikke? Jo, ved du, hvor du skal svinge ned? Kør op til her. Men hele vejen ned kan man bare lade den trille. Ja, men altså bare lade den trille. Og kør lige på rødderne. Vinkelret på rødderne, ja. Så kan i princippet lade den trille hele vejen over på den anden side. Det er et spørgsmål om mod. Ja,
Det er der, jeg kommer til. Det er det der med hovedet, som vi snakker om tidligere. Ja, men sådan er det bare. Rent fysisk er det ikke svært. Og der er kommet lidt vand, kan jeg sige. Bare lad den trille igennem. Jo mere fart på, jo bedre. Sådan. Træde. Ja, flot. Og så skal du lige ramme en planke her. Det kan være lidt tricky. Ja, så det er ikke de der rødder der. Okay. Ungdomsvåben. Prøv at se på hans ansigt, han har det jo sjovt. Hold til venstre. Ja, venstre side tror jeg nok, nu ved jeg ikke. Lad tage den side spidssynet. Den side I tror på. Ja, der er lidt glatte sider der. Start på, kom så. Det er det område der. Der er ikke, hvorfor der ikke er bekendt. Fugle skrald i stort gear. I største. Du kan. Nej, ikke største. Men bare Det er du. Der er ikke fart nok på. Sådan er det, når man er let. Kom så, Martin! Træd! Nå, for lave gear. Ja. Ja, burde komme. Jo! Skal du prøve? Ja, det siger det jo. Bestemmer du selv, men accelerer og så absolut kør så hurtigt, som du overhovedet kan. Ja. Og så bliver ved med at træde hele vejen op. Ja. Sådan! Godt, lad os komme videre. Godt, Martin.
Jeg skal du få en krammer. Jeg ramte lige det. Okay. Så, Alex, kører. Ja. Kom så med Lene, efter ham. Jamen, det er sikkert, at man kan køre ret stærkt lige ned ad bakken her. Det er det fuld power. Lige frem. Okay, det er det sidste. Det var lang tid igennem. Jeg siger, han må ikke lyve. Han må ikke lyve og sige, det er sjovt, når du siger, det ikke er sjovt. Det var faktisk sjovt. Nå! Det er ikke sjovt. Altid sjov bagefter. Det var godt. Ja, ja. Og kommentaren var bare fed. Det er ikke sjovt. Okay. Vi tager sporet tilbage, ikke, Alex? Ja, vi kører samme vej tilbage, skal vi ikke? Og vi var ligesom betalt. Ja, dødt. Jeg får mig, at vi kører hele vejen igennem, uden at tage den af Crispin. Wow. Hvor mange har du slugt? Nu fik alle med. Se, Alex, det er lidt uvand, det her. Ja. Chain reaction. Sådan.
ned gennem hullet. Ja, den første vej. Ja. Den fortsætter lige. Okay, vi skal lige have Bo med. Han har været skiftet tøj. Bo skal lige have tøj på. Det synes jeg er... Han skal lige have sin vejvest på her. Ej, det var sjovt, det der forskel, der gør kendt. Jeg er bare tilbage. Det var jo lidt andet end drøm, ikke? Fordi man har prøvet det, og hvis jeg kører tur nu, vil det igen, eller det andet. Ja. Og det var også det der med, når man først er på tur. Men du kan krydse til den, det minder om det samme. Altså, det er bare at køre stærkt. Ja, Det er bare at køre stærkt, ikke? jo. Bare. Kørte du det, Marlene? Nej, bortset fra dem, der er i skoven, så er der ikke nogen. Det er bare at køre stærkt. Jeg har lige en justeringsskade. Og så kommer der noget sporarbejde efter den. Ja, de har været at renovere sporet. Så vi skal ud på grusstierne. Nå, Banen Danmark! Der var et andet sporarbejde. Ja. Nej, det er hårdt siger, at sporarbejde er så tegnet. Så min yngste datter siger, at det kilder i navlen. Og hun er også to. Så. Dejligt tørt spor her. Det kommer jeg. Nå, der er ikke sporarbejde mere. Og så tager vi det her. Ja, der har vi ikke kørt. Hold nyt. Er det lige lækkert? Kom med det. Så tager vi det rigtige spor. Ja da. Det træ her er her. Jeg skal købe noget mere. Så det vælger jeg bare jeres linje.
her. Altså. Hvad skulle det fare på? Det er jo fint det her, de har lavet her. Og en højkurve her op på den, den synes rundt. Så op. Hvad så? Nu kommer vi op til nogle ganske smalle broer, og det er måske nemmere at køre ved siden af. Det afgør I selv. Men så opfordrer du til at køre ved siden af. Hvorfor det? Så er det jo ikke noget. Nej, men det skal da ikke en dårlig oplevelse. Den diskussion tager I bare. I skal bare lade ham køre, behøver ikke hænge på. Nej, men... Der var det, når vi snakker om oplevelser. Gode oplevelser. Er du okay? Ja, det er han. Ja, du skulle køre ved siden af. Så prøver jeg igen. Det er rigtigt. Nu kører lige over. Jeg kører udenom de der for eksempel. Der kommer nyt her, det er sgu højt. Det skal man ikke køre ved siden af. Det er nyt. Jeg skal ikke kæft et arbejde, de laver. Vi er snart tilbage. Panserwagen. Det var sgu da fint, det de lavede. Ja, det må man sige. Det var sgu et par timers arbejde. Det er bro, de har for længe, hvor du kører op. Så. Ja. Men jeg synes, han var god ham der kørte bag os. Ikke? Det var så fedt. Ja, jeg kom bagved, så sagde I kan køre ved siden af, hvis jeg har lyst. Ej, hvorfor det? Altså, vi skal overprøve det, hvis nu falder et eller andet. Nu skal I udfordre sig, så Ja. kom han rigtigt. Og hvad lå han så selv? Så fik jeg lov til at overhælde dem. Og så rullede han op. Det skal I sgu også gøre. Så kan man ikke... Det er så fedt. Og min Niels har rundt også bare. Og var så tæt på at lave den der også. Nu skal I se, hvordan man gør. Det er jo rigtigt. Nej, man spillede smart. Så Og så kører han rigtig tilbage. Jeg skal nok vise jer, hvordan man gør. var det en gang til. Ja. Ja, det er sådan, når man kører Specialized, så får man sådan nogle vaner. Så lærer de ikke noget. Nej, jeg ved ikke, hvad. Det var lige nøjagtigt også det, jeg tænkte. Ha. Det er så
Når man dykker ned, vægten lidt bagud, sådan der. Fart på. Det ved jeg ikke, men der kan være nogen, der bliver lidt forskrækket over den, for den er stejl, når du kører ud over kanten. Bettina, du er så god. Hun er en sindssyg kvinde. Så meget... Andreas kom igennem. Uden at komme ud af pedalerne. Hvad er fart på? Undskyld, vi griner, men Det er seriøst, derfor jeg det er mentalt, og det skal du altså... løb på ski, altså. Husk at få vægten tilbage. Det er helt i orden. Det er fint her. Jeg er så den eneste, der ikke kan. Er du også pige? Det var det, der skulle til. Nu tager Ja, det er det, der skal til. Skal du se, nu kommer hun igennem. Kom så, pige. Ja. Ja. Kom så. Sådan. Nej, bare lige Nå, det er fint, det der. men det er da skræmmende, når man kommer ud. No problem. Så kommer hun ned til håndstanden. Alle jer, der ikke skulle overvinde noget, I lærte ikke noget af det. Jeg har lært noget om mig selv. Ja, vi har også lært noget om dig. Så kommer nogle små naboer, som går over nogle fælde stammer, og så kommer der en passage, hvor der er lidt rød, og den svinger lidt, falder lidt op, ned og sådan noget. Så ligesom det, vi har gjort. Kør lige på broen, selvom der er vand. Og lad være med at køre udenom broerne. Det har Alex prøvet sidste år. Det lyder bare lidt ligesom om, jeg skal nok tage barnet. Jeg tager Andreas, ikke? Sådan. Det er bare sådan lidt... Kom så på. Lav gear eventuelt. Det Er du stående med det? Nej, jeg gider ikke mere. Altså, jeg kan... Vi er snart færdige. Godt. Søn. Nej, det skal du lade være med at presse dig selv, for du har også ved at være træt nu. Jeg er ikke ved at være træt, jeg er træt. Jamen, vi gør alt for at få vores kolleger for en god nattesøvn. Ja, det er som hvis jeg havde betalt en farlig maskine, skulle jeg stå af med. Nu kommer der lidt rødder her, så kommer lidt ned igen, og så kommer lidt rødder, og så er vi færdige. Det er 1 kilometer tilbage, Max. Der har vi kondivand med. Kan vi lige få fast kamera på Andreas? Ja, det er gået i stykker.
Andreas han er også en lille McDonald's-clown. For helvede, mand. Ja, det var stilet. Godt, at jeg ikke betaler din ansvarsforsikring. Det er en pind på med Martin. Hvis den skal svine, skal den svine. Ja, den kan man spise bagefter. Så op på, ja. Sådan. Pas nu på. Man kan vælte her. Man kan vælte. Ja, risiko for vælt. Og så er vi sådan, Er der ikke til at hive ruten, eller bare mig, og så er vi sådan set færdige. Lige her er vi færdige. Så er der roulade. Ja. Ja. Okay, det var så det. Der er roulade. Ja, men vi siger tak, fordi I Vi gad at tosse rundt med jer. gad at stille op. Ja, noget. Rabatterne er slut for i dag, så Ja, vi du kan springe over her, så du ikke får tilbage beskidt cykel. til MTB-tours. Ja. Skal de stoppe uret, ja. Så er jeg passeret. Ja, 20, lidt over 20, er det ikke sådan? Jeg fik aldrig set. Hvordan er det så? 23,8. Hvad siger du? Jeg har søgt 23,8 på minus 5,3. Og så skal du lægge 2,8 til. Er det ikke det sidste billede af? Billeder af alle jeres skrammer. Også forskere. Ikke Malene, hun er ikke beskidt nok. Skal vi tage et billede i morgen af albumkæsten? Jeg tror, det var et kompliment. Det er den bedste. Er den god? Der er sukker i, hvis du siger. Ja, det er det. Der er ikke det hele. Jeg kan ikke servere noget, der ikke er 100 sukker. Hvad giver det for en veje? Ja, ja. Det er rigtigt. Den er jo okay. Så du får ringe ud. Det er vegetabilisk i hvert fald. Jeg synes, det er Det eneste ærgerligt, så vil jeg have meget det er ikke noget sted hjemme på fast. Ja. Når man kommer hjem. For en 20'er. Hjemme hos dig? Har du sådan en hævestræk? Er det der? Nej, sjovt nok. Hvis du stiller dig op og ligner en cykel og betaler en 20, så kan du få en vask over med hævestræk. Ja, når man skal lastbil. Så kommer bare. Sætter den lige op.